Hvad er din holdning til massakren i Frankrig? Jamen, der er kun en holdning til det. Det er afskyeligt, at nogen kan finde på den slags ting, ikke? Altså, for at, kan man sige, komme frem med deres meninger, ikke? Altså, altså man må jo kunne snakke om tingene her. Der er nogen, der slår ihjel, fordi der er nogen, der har ytringsfrihed. Ja. Tror du, terror kommer til Danmark, for eksempel sådan noget som det, der var i Frankrig? Jamen, vi havde jo optræk til det for nogle få år siden. Det var jo Jyllandspostens redaktion i København, som der var planer om at storme, og der ville man faktisk storme den, så halshugge alle dem, der var derinde, alle de medarbejdere derinde. Heldigvis havde vi PET, som opdagede det i tide og fik stoppet det. Men det er kun et spørgsmål om tid, så er det i Danmark, fordi Danmark står også på deres liste over lande, der skal, hvor man vil lave den slags terror der. Så det tror jeg også på, at den kommer hertil. Hvad kan man gøre for, at det ikke sker igen? Men du kan ikke gøre så meget, fordi så længe der er så sindssyge personer, som der er her i IS, så kommer det. Og det kan være din nabo, du kender dem ikke. Lige pludselig så har de bare en idé, og så går de efter ideen. Så du kan sådan set ikke forebygge det. Du kan gøre alt muligt for at forebygge det, men du kan ikke forebygge det. Det kan være hvem som helst, der kommer med den slags ting. Er det okay at slå ihjel i et land, hvor der er ytringsfrihed på grund af satire? Overhovedet ikke. Det er ikke. Det er absurd, at det er den slags sker, ikke så. Nej, det er ikke i orden. Det er aldrig i orden at slå ihjel på grund af nogle ting. Er ytringsfriheden truet? Jamen, den er jo truet, fordi nu er der nogen, der de tør ikke stille sig frem og sige deres mening, fordi at de er bange for, at de bliver det næste mål. Så ytringsfriheden er selvfølgelig truet. Men det er da kun godt, at man så sætter sig op imod ytringsfriheden, og altså imod at den her terrorbevægelse også ytrer sig alligevel. Jeg synes, det er fint, de går ud og laver tegningerne igen, og det skal vi også gøre i Danmark. Vi skal ikke knægtes på grund af nogen, der er sindssyge.